Giv en stor hånd til Hanne Bech Hansen. God aften. Mit navn er Hanne Bech Hansen. Jeg er perlemor her på Politigården, og som sådan øverst forsvarlig forklarer snak og tydelig tale i polititale. Husk på, tydelig tale afhænger i høj grad af hørende, som hører det. Hører man, hvad der bliver sagt, eller hører man nogle ord, som sagt ikke bliver slettet? Vær fnat og vær flugtet. Det er netop forud forståelsen ud, at jeg er indkaldt til dette pissemøde. Dette pissemøde på Hullerbygården. Kommunikation er og bliver Olfert og Amigo. Tag blot mit personlige perke-eksempel. En dansk pestilens og en debil betjent misfoster hinanden. Ja. På afgrund af en kokkeklar hovedfejl. Blot en af taletidens sjove små pulemåder. Men den bliver fejlagtigt fuldforstået og overlagt, som om der var en racistisk pinke fra fanden. Ludersnøv. Nu har jeg tilfældigvis overtaget lytteriet af med kronopsnappelsen. Og hvis ikke man får flatter den samtale, så burde man måske rense Horøgs ud med en lille perfekt. Men nej. Man vil hellere spille fønfisene og skider til skurene, at vi har bundske lavtanker. Bundske lavtanker. Rås fra anden til ende. Den boller jo ikke i høreretten. Husk på, vi mødes daglige og ordskælder fedtformer. Byen er fuld af dybmakrette badeganter og så er der nøje problemer med indbandte varaner. Så må vi ud med spagatfadets sprøjt i Koranen. Og hvis det der så ikke bliver sagt, det lyser ind på fisetavlen hos traumutanterne. Og så bliver man savsmurt at spille ularm. Armer, kronravet. Jeg har nu plantet en samlingsplan med landets mystikerister. Mystikeristeren Mikkel Brandmansen. Og vi har sammen henrettet anlægslinjer for en korrekt anholdelse. Må jeg lige fise en gang. Kongen er fra Anholdt, og de er hermed fraseret til forret med en advokat. Hvis ikke de fjerner frivægtigt med på Tjulahopgården, ja, så må jeg knippe træklen og idømme dem 3 gange op og gok og gummi, rock og ærligt snærle, kaldet fattig perle. Så det kan jeg klart snakke for den syge politimaster. Raffeljern.